Jeg føler mig faktisk lidt fattig her på det sidste. Jeg burde egentlig tjene nogle flere penge. Men giv hvordan? Prøv jeres numsehuller! Fuck, hvor nice. Der er en punkt på jorden. Mr. Green. Jeg kender jo det sted. Kom nu, Tim. Du skal bare tage det telefon. Nå, han gider sgu ikke tage telefonen. Ja. Nå, jamen så må jeg sgu gå ud ham. Yeah. Jeg har i hvert fald haft planer med at gå i casino med de her 5 millioner, jeg har fundet på jorden. Yeah, jeg vandt stort! Her, Mr. Green. Jeg har gjort brød til grød. Det er ikke mit problem, for nu efter at låne dit brød væk på min street. Ja, du ved ikke, hvordan jeg blev rig, for det findes ikke. Jeg er rent faktisk færdig. De donerer til min MobilePay. Yeah. Hallo, Mr. Green. Tjek din gaming-maskine. Jeg sværger, når jeg finder dit punkt. Jeg gemmer din opsparing væk. Vil du se, hvor mange penge jeg har gemmet væk? Vil du se min bankkonto? Det er der sgu i minus dit punkt. Mand. Min eks er kommet tilbage. Vi har lige skudt din sidste sang. Steve! Please, der er en telefon! Hallo. Tim, min næbe er i live igen. No way, what? Tim, du skal komme over til casinoen. Modtaget. Godt, please. Kom med geværet. Jeg er der om 5 Hvad timer? sekunder. Prøv en gang til. Sikke en tøsseskud. Nu giver du mig fandme det gevær. Så for fanden. Jeg skød lige et hul i loftet. Kan det her sted være rigtigt? What? Det her sted er væk fra min eks? What? Det var bare noget lys i ansigtet. Hold nu kæft, mand. Hey Green, hvorfor lå du hende tilbage igen? Har du genoplevet hende 5 gange nu? Jeg hader dig. Hvorfor fanden vil du gøre det der mod mig? Jeg har ikke gjort dig noget. Jeg har bare taget 5 millioner ud af dit bankkonto. Og det må jeg beklage. Mit hoved, mand. Den der jernrør gjorde fucking ondt. Mr. Green? Hvad fuck laver du her? Jeg er 30 minutter væk fra den der fucking casino, du lige smed mig ud fra. Og nu står du herovre, lige foran min lejlighed. Ved du hvad jeg har gjort? Jeg bollede din kone. Det gjorde jeg fandme. Her bagved, inde i din casino. Yup. Du undrer dig over, hvad jeg sagde her bagved? Men det er fordi hun bollede mig i røven. Har du ikke set mig gå sidelæns? Det er derfor jeg gik sidelæns. Idiot. Hør her, Mr. Green. Jeg har gjort brød til grød. Det er ikke mit problem, for nu efter at have lånt dit brød væk på min street. Ja, du ved ikke, hvordan jeg blev rig, for det findes ikke. Jeg er rent faktisk færdig. Her, Mr. Green. Jeg har gjort brød til grød. Det er ikke mit problem, for nu efter at have lånt dit brød væk på min street. Jeg er rent faktisk færdig. De donerer til min MobilePay. Yeah.